midt i januar. Jeg er taget ud for at prøve at fange nogle gedder. Og det, der er nyt for mig i dag, det er, at jeg har en elmotor, jeg skal nok komme ind på, hvordan det fungerer, med i dag, som jeg har lavet sammen med Thomas Hansen. Eller jeg vil sige, Thomas Hansen har lavet, og jeg har hjulpet. Det bliver pissspændende. Jeg har et lille batteri med i dag, og jeg regner ikke med, at det kan holde hele dagen. Så nu må vi se, altså. Men det er mega spændende at se, hvordan det bærer sig ad. Det er Furesøen, og vejret er lækkert. Det er diesel. Der er ingen vind. Det er måske lige før. Det er tæt på at være for godt. Set med en lystfiskers øjne. Men jeg prøver. I hvert fald ikke det, der skal stoppe mig. Det handler om, at jeg vil forsøge at undgå de her pedaler her ved at bruge en motor. Det gør jeg nemmest ved at få de her pedaler her. Nu skal vi lige se en gang her. De skal nemlig herned i. Sådan her. Der kan de lige være. Pedalerne er jo gode at have med i tilfælde af, at et eller andet skulle gå galt med motoren. Det er jo første tur, så det er jo i sig selv rimelig spændende, vil jeg sige. Så lige se, om jeg kan lægge den der. Det er for en stol. Sådan der. Her har vi pedalerne. Og det er i bund og grund en ganske almindelig elmotor, som der er sædet over. Nu skal vi se en gang her. Bum. Det er jo sådan med det hul her, det er ikke lige nemt, så der har vi lige måtte tænke os lidt om for at få mulighed for at stikke denne her ned. Men nu kommer den, og nu skal den. Nu skal vi se en gang her. Så er der noget med et stik. Det er vi fået monteret her. Og du skal ind i sådan der. Nu kommer øjeblikket, hvor jeg skal prøve at tænde for denne her motor her. Og jeg er sprudlende. Jeg er helt vild af forventning og håb. Jeg kan næsten ikke beskrive det. Nu tænder jeg den over på 1. Der er fremdrift. Og jeg sejler nu. ...2,2 km/t. På trin 1. Prøv at sætte den lidt op. Det virker indtil videre, vil jeg sige. Jeg sejler nu 3 km/t på trin 2. Nu prøver jeg at sætte den op. Her tager den fat. Og der kan man også mærke, eller så her kommer der også, der bliver der også brugt gevaldigt på batteriet. Og nu ligger jeg med 4 km/t på trin 3. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad trin 5 siger. Så jeg prøver at gå derop. Og nu er der fart på, skal jeg lige hilse at sige. Jeg sejler 6 km/t. Jeg vil simpelthen prøve at få sat noget arven, og så vil jeg se, hvad det
Hvad? Altså helt ærligt, hvad det kan blive til. Jeg sejler 3 km i timen, det vil jeg mene er perfekt lige nu. Det er sgu godt nok spændende det her, vil jeg sige. Jeg har selvfølgelig en masse gummi med, for det kan jeg jo godt lide. Hvad hedder det? Det skal jeg prøve af nu her. Nu har jeg fået sat det hele. Sejler 2,2 km i timen. Og det virker sgu som om, det hele det bare spiller. Nu er jeg godt nok spændt på at se, om der skal komme nogle fisk i bogen i dag. Lige nu er jeg 200 meter fra en bøje. Eller fra et eller andet lortedunk, der er under vandet. Som der hænger en eller anden af fast på. Som tog 4 arm for mig sidste gang jeg var herude på samme tid. Der mistede jeg 3 alien eels af de store og 1 real eel også af de store. Det gjorde mig sgu rimelig harm altså. Så nu har jeg sat et waypoint der en eller anden dag, så kommer jeg ud med en rive og så fløj jeg lortet op for at få min arm tilbage. Sådan må det være. Hvis jeg kan. Det er sådan lidt underligt, det der med ikke at skulle træde i pedalerne. Det må jeg indrømme. Og nogen vil måske sige, hallo mand, det er jo ikke. Altså, først så gik du fra pro-angling til denne her. Der kan man diskutere, er det stadigvæk en kajak? Det er det. Det er et spørgsmål om mål, så vidt jeg kunne finde ud af. Nu har du puttet en motor på, Dennis. Nu kan du da ikke kalde det en kajak mere. Der vil jeg jo så sige, at en kano bliver ikke til en speedbåd, fordi de har en lille elmotor siddende på siden, vel? Så jeg vil jo sige, at det stadig er en kajak. Men det skal jeg jo sige. Så er der den underfløjten fisk på her. Den her tog en real eel på fuld hammer, skal jeg lige hilse at sige. Jeg lader ikke til den fisk, der synes det er særligt fedt det her. Lad mig sige det sådan. Sådan der. Real eel, mand. Bum, bum, mand. Fisken kan ikke være i nettet. Det er lige som det skal være. Det ligner den onde fløjt med en ny PR til Dennis. Jeg får lige rettet det kamera der, så det filmer lige på mig. Gør man sådan her. Hvis man kan. Det kunne man. Så vil lige have den lidt til den anden side. Sådan der. Bum bum, mand. Hvor er det fucking fantastisk, altså, mand. Der er eddermame. Valuta for skillingen her, du. Skal jeg lige have lavet noget. Oh yeah, man.
kæft, en basse. Det var en real eel, 40 cm. Den gedde, den kunne sgu ikke modstå den der. Det kunne den fandme ikke. Og det er bare trukket efter båden med et par kilometer i timen der. Det kunne ikke være bedre. Så nu er jeg rigtig nok igen. Jeg var nødt til at klippe linen der, eller klippe låsen over, fordi den blev virkelig ind. Men hold nu kæft, det brød, mand. Der er kommet noget tåge. Og med den tåge, der faldt temperaturen bare drastisk. Så nu har pisse koldt, mand. Og jeg har ikke mine pedaler til at holde mig varm. Nu har jeg prøvet at hælde lidt kaffe op. Og så vil jeg prøve at varme mig lidt på den kop der, fordi... Hold da kæft, det er koldt. Lige nu kører jeg med Real Eel på alle fire stænger. Iskoldt. Og ikke fordi... Der sker så meget i dag. Jeg har fanget en stor og rigtig flot fisk. Men jeg har kun fanget to fisk på hele dagen, ikke? Og har haft et enkelt hug lige i starten der. Så ikke fordi, jeg vælter mig i action, vel? Nå ja, nu er jeg på vej ind. Det har været en pissegod dag, synes jeg. Det har været sjovt at få prøvet den her motor. Den er jo ikke gennemtestet, før man er i havn. Men jeg er på vej ind i hvert fald. Det er blevet så mørkt nu, så jeg gider ikke mere. Jeg skal ind igennem et snaklet system der, så... Det bliver nu, jeg stopper.